træerne ligner godt nok nogle, vi engang har haft, som min mormor fældede, fordi de skyggede for roserne. Jeg ved ikke. Andet kan jeg ikke sige. Tak. Okay. Lad os lige kigge på den her. Kom. Ja. Okay, det her det er vingården. Ja, og tegningen er fundet sammen på afdødes soveværelse. Hvad med det der kryds der i hjertet? Det minder om skattegård. Markerer det et eller andet? Det markerer jo et sted på vingården. Er det en rebus? Ja, både minus et bog og minus stik, så det er ikke. Okay, så vi har en rebus. Jeg skal vende sådan der hus derovre. Mhm. Okay. Og Togmus ting.